Hej, det er Sanne, Cotilde Philipsen. Det er i dag, jeg tror altså det er den 19. maj. Yep. Kom så. Hvor fanden blev skærmen af? Øjeblik. Jeg skal kunne se mig selv. Hej. Jeg ser træt ud. Det er den der pollen der, den plejer jeg altså godt at kunne tåle. Nå, dagens kanalisering skal omhandle jer, der panikker lidt. Fordi I er altså nogen, der panikker. Som de bitte små børn handler I uden at tænke jer om. Jeg kan også godt mærke det, men jeg må godt nok også knippe ballerne sammen for at forblive Sanne på 34 år og ikke fise ned at være hverken 2, 3, 7 eller 12 år. Jeg skal lige spørge op og til, fordi jeg faktisk ikke har tunet ind på, hvad der sker. Der er kommet ny energi til. Ny, ren, fin energi. Den er meget moderlig, den er meget kærlig, og den er meget omsorgsfuld. Hvis du ikke har haft den helt ubetingede, moderlige, kærlige, omsorgsfulde moder eller far i din barndom, der vil disse temaer blive trigget lige nu. Det vil sige frygten for at være god nok, følelsen af at blive overset, frygten for at sidde fast, frygten for at være god nok. Og det som mange af jer, I ved, underlige englemennesker og stjernemennesker, eller jeg kalder jer krystalmennesker, I gør, det er, at I dunker jer selv oven i hovedet, og næsten kalder jer selv for nogle klaphatte. I er hårde ved jer selv, I dømmer jer selv, i stedet for bare at sige, altså registrere, jeg er usikker, punktum. Jeg Sanne, bemærker selv hele tiden, at hele det her område, det låser fuldstændig. Fordi min krop genkender ikke den nye energi. Og pludselig så bliver mine ben tunge, fordi de fandme ikke videre. Men når jeg bare siger, okay, sådan er det bare, så går det væk. Men når jeg hele tiden fokuserer på det, og tænker og tænker, og næsten bekæmper det, der foregår, i stedet for bare at sige, oh, fuck det, så bliver det værre. Men når jeg bare siger, undskyld mit sprog, fuck det, så forsvinder det. Så du som sidder og lytter, og måske dig, det er jo ikke sikkert, at du er lige der nu, men mange af jer panikker, I sidder fast, og I gennemgår nogle meget, meget basale, grundlæggende følelser af svigt og utilstrækkelighed og frygten for at være god nok, og hvad skal der da ske? Jeg kan også se, at flere af jer sidder i de temaer, som I har taget til jer, allerede inden I har inkarneret. Både du og jeg, nu, som du kan høre, så tror jeg sande på reinkarnation. Og når vi vælger at reinkarnere, så ved vi godt, at den her færd, det bliver altså en hård tur. Fordi det er altså ikke ved at ligge på en badebrand i 20, 40, 50 år med udviklere som mennesker. Det er desværre med modstand. Og du og jeg er sådan set af den opfattelse, at modstand betyder... Mikrofonen. Du og jeg er sådan set af den opfattelse, at modstand, det er fordi vi skal ikke den vej, eller modstand får vi, fordi vi er dumme, eller modstand er, fordi vi har gjort den forkert. Nej. Det, modstand er lige så meget dit indre, ubevidste jeg, der sætter hælene i og siger, jeg vil ikke, jeg vil ikke videre. Det er meget, meget trygt for det barn, der ikke kender til kærlighed og accept, og det barn, der ikke har fået at vide, det er godt nok. Det er meget naturligt for et sådan lille barn at blive i den rolle, fordi de kender, det lille barn kender ikke til det gode, kender ikke til at have det godt, kender ikke til at være elsket og ubetinget og blive opløftet. Det barn kender kun til at lide og have det svært, og kender kun til ensomhed og ulykkelighed. Men det er ikke mig, Sanne, der skal hjælpe det barn op, jo, hvis du kommer til mig som klient. Men den, der skal hjælpe dig og mig i den her tid, det er især dig. Du skal hjælpe dig. Jeg skal virkelig klemme mine baller sammen, for ikke at hoppe i temaer. Og når folk på et ubevidst plan kommer og gerne vil hægte sig på mig og bruge mine indsigter, uden at henvende sig som klienter, der vil jo betale mig penge for det, jeg skal godt nok sippe tænke mig om, for ikke at blive. Fordi jeg er sgu da også i proces. Jeg er bare klar over, hvad det er, der foregår. Og jeg går ikke så meget op i, hvorfor dit og hvorfor dat. Jeg registrerer bare. Okay, sådan er det bare. Og så pyt. Modstand. Ja, I snakker til mig. Giv efter for modstanden. Flyd med. Tal til jeres indre,
Anerkend og mød jer selv i det, I gennemgår. Det er ikke os andre, der skal bekræfte jer i, hvad der er, I gennemgår. Det er ikke os andre, der skal bekræfte dig i, om du er god nok, om du er fantastisk og vidunderlig. Det er ikke andre, der skal bekræfte dig i, hvad du har brug for, og hvilken vej du skal gå. Du skal selv gøre det, kæreste du. Jeg kan godt mærke, at jeg vil gerne have at vide af andre, hvilken bolig skal jeg møde. Jeg er ikke skide bedre end dig. Men jeg sande skal vælge min nye bolig. Jeg skal fortælle mig, hvad det er, jeg har brug for. Du skal give dig det, du har brug for. Du skal tage dig selv op på knæet og værne om dig selv og give dig det, du har brug for. Det vil sige, at vi skal ikke ud og søge en masse mennesker og søge anerkendelse og accept. Vi skal ikke søge selskab. Selskabet skal vælge at søge os. Vi skal selv lade folk komme til os. Jeg havde en aftale med en fyr. Og jeg ved, at han vakler, og han tvivler lidt, det som mange af os jo gør i den her tid. Hvad fanden skal der ske? Og vi står altså på sådan en tærske. Skal jeg vælge den nye energi, den nye vej frem og fortsætte i det fantastiske, vidunderlige flow? Og så kommer den ubevidste jeg, som bare sætter foden i. Jeg er et lille stedigt barn. Jeg er et barn. Jeg er meget trodsig. Jeg vil ikke videre. Jeg vil gerne blive her, hvor jeg er. Og måden at komme videre på er, at vi slutter fred med os selv. At vi virkelig, virkelig er bevidst om, hvad det er, vi gør. Lige så snart du skal til at udføre en dum handling, træd et skridt tilbage. Det er lige før du næsten skal. Læg hånden på dit hjerte. Og mærke, hvad er det, du gennemgår? Hvad er det, du er på vej til at gøre? Stop dig selv. Vær bevidst om det, du gør. Vær bevidst om dine tanker. Mine tanker, mand, de karter rundt ude på min gåtur. Så registrerer det, så registrerer det, så registrerer jeg det. I stedet for bare at sige, nå ja, alt er så godt, alting løser sig. Så når jeg selv mærker, hvordan tankerne kører rundt, så kan jeg kun forestille mig, hvor hårdt det også må være for dig. Men giv efter. Jeg spørger lige til noget kanalisering. Men husk nu, modstand i det daglige har du selv skabt. Jeg brokkede mig lidt til mig selv den anden dag og sagde, umulige, genstridige, usikre klienter. Og så tænker jeg, nej. De er fantastiske. Det er bare mig, Sanne, der selv er usikker. Ikke usikker på dig, eller usikker på min klient, eller usikker på mig som person, men usikker på min fremtid. Så der får jeg masser af usikre klienter. Den måde, jeg lærer det på, det er jeg ved under mine klienter. Nå, jeg spørger lige om til noget kanalisering. 2 sekunder. I udvikler jer, I vokser. Jeres hjertechakra ekspanderer og ekspanderer. Og I kommer forbi flere og flere lag af følelsesmæssige svigt, følelsesmæssige omsorgssvigt. Der er nogle af jer, der måske ligefrem er, jeg er nødt til at kigge væk, undskyld for at mærke, hvad det siger. Der er nogle af jer, der ligefrem er blevet mere end følelsesmæssigt omsorgssvigtet. Og det svigt er I nødt til at gå tilbage og kigge på og rydde op i. Det er tiden nu for at sætte sig tilbage og tage et tilbageblik på det skete. At resonere på hvorfor dit og hvorfor dat. Ikke dømme jer selv, men kom videre. Grænsesætning er essentiel og nødvendig i den her tid. Omgivelserne mærker, at du og jeg er sande og sårbare og tester os på det. Jeg skal virkelig tage mig i ikke at vise mig løvinde. Vi skal hele tiden sørge for at lægge hånden på brystet og sikre os, at jeg skal sikre mikrofonen. Vi er nødt til hele tiden at lægge hånden på brystet og sikre os, at jeg, Sanne, er i den 34-årige mæssige rolle, jeg er. Og du skal også gøre det samme. Træd hele tiden et skridt tilbage og observere, hov, hvad skete der der? I stedet for bare at dunke dig selv oven i knollen eller sætte foden i som et lille 12-årig eller 7-årig barn. Vær bevidst om dig selv, hvad du gør, hvad du siger, hvad du sender ud. De mennesker, du tiltrækker i de her dage, er endnu stærkere et spejl af det, du selv gennemgår. Du er usikker. Jeg er usikker. Min usikkerhed viser sig ved, at usikre mennesker henvender sig til mig og stiller mig nogle spørgsmål. Fordi de er fortvivlede og sidder fast, og hvorfor dit og hvorfor dat. Og min usikkerhed viser sig ved, at hvad fanden for en bolig skal jeg vælge, og øjeblik, 2 sekunder, jeg spørger lige.
Giv efter. Præcis. Alle dine følelser og tanker skal ikke have lov, som jeg skrev til pigerne i går inde i min personlige medlemsgruppe, hvor det koster 199 kroner at være med om måneden, som jeg skrev til dem i går. Lad ikke dine følelser være hunden, der går tur med dig, og bare spurter dig ud af, og leder efter andre hunde at lege med. Du skal være den, der har hunden i kort snor, og hunden er altså dine følelser. Dine følelser skal anerkendes, du skal sætte ord på dine følelser, du skal værne om dig selv. Når du sætter ord på dine følelser, vil følelsen faktisk blive mindre. Så se dine følelser som hunden, der enten halser dig afsted, eller som du tager kontrollen over og siger, nu er jeg ked af det, punktum, så lad være med at dømme dig selv. Nu er jeg skrøbelig, punktum, giv slip den lige nøjagtigt, når du mærker den. Jeg er bange for, om jeg er god nok, punktum. Lad være med at gå ind i det. Så lov mig, at du passer godt på dig selv og værner om dig selv i den her tid. Hvis du får lyst, det som vi mangler lidt i den her tid, på trods af, at der er kommet masser af jordforbindelse til os efter fuldmånen, det er faktisk jordforbindelse. Vi skal virkelig forankre os i os selv og trække vores fangearm, ligesom egetræstræet, vores fangearm ind, så vi bare er i os selv og ikke standser alle de andres usikkerhed og skidt og møg. Hvis du bliver medlem af min personlige flow-gruppe inde på Facebook for 199 kroner om måneden, så får du som gave en jordforbindelsesøvelse, som virkelig centrerer dig i dig selv og giver ro og gør, at du sover trygt og godt om natten. Der er flere, der allerede har prøvet den og fortalt, hvor glade og opløftet de bliver. Og ja, det var alt for denne her gang. SanneFilipsen.dk. Farvel! Og inde på Facebook, der hedder jeg personlig udvikling. Vi ses!